Norden. Samme chef. Så. Mig. I tror, I skal på opgave. Hvad? Er det gamle rejer? Er det de gamle rejer? Nej. Nå, okay. Fuck, jeg er glad for, jeg har Mark og Martin med. Det er, så kan de lave arbejde, så kan jeg kigge på damer, hvis der er gode damer derovre. Det håber jeg kraften er på det slot der. Hvorfor skal vi op? Vi forstår det ikke. Hvorfor lige også tre, mand? Du skal virkelig have et bad for, at du er så skive nu. Om jeg er fuld? Nej, jamen Tag nu de underbukser på, mand. Ja, okay, vi skal bade. Nå, det er så færdig. Mig og Martin, vi beslutter os for, at vi vil have vores lille, hvad kan man sige, stive tilstand kørende. Skyder du mig? Det er faktisk slet ikke dårligt. Så vi putter fisk i sådan nogle vandpistoler, og så skyder hinanden i munden. Det er jo kun sjovt. Okay, man er mere awesome om morgenen dagen efter i sin brandert, end man, faktisk er i byen, når man er mega siv. Hallo, ved du, hvem der er sit slot? Yeah, Valdemars. Jamen, ved du... Okay. Hey. Martin, prøv lige at tage mig seriøst. Er du klar? Vi er fisk. Nej. Oh my god. Hvad fanden troede hun? Det var da bare ikke lige dagen. Det er Valdemar. Jeg troede, det var Kole. Ja, det er Caroline Flemmings slot. Jamen, jeg går bare ind. Det er han bare klamydia sådan. Har du kigger på hende? Ja. Ej, jeg håber, jeg får lov at være guide. Det gad jeg virkelig godt. Jeg har en eller anden drøm om, at jeg skal rende rundt og være guide. Og rende rundt og bælge alle mulige tysker og alt muligt ind. Ja, det vi har her, det er sådan den, vi kalder Holden. Det er rigtig godt. Der kan I få noget kaffe. Skal I have en smog her, så er det her. Kom. Det er sjovt nok. Lige godt, hvad man plejer at regne med, så det ender aldrig sådan. Men jeg tager det, der kommer, og jeg æder det råt. Jeg er klar. Prøv, vi skal afsted nu. Vi kommer for sent. Jeg gider simpelthen ikke komme for sent. Det er det værste. Efter, nej, prøv, efter at få klamydia, så er det værste, så er det at komme for sent på arbejde. Ah, okay. Astrid, vi kører. Vi skal på arbejde nu. Vi skal på arbejde. Vi ses. Kan jeg gå der? Hej, hej. Skal vi lige have en blomst med til konen? Hvorfor tager I den der mere? Fordi vi skal på arbejde. Jeg skal ikke have stoler med. Det ser godt ud. Ja. Det er ekstremt dejligt at se chefen igen. Altså, hun er mega lækker. Altså, hun skal bare flækkes. Længere er den ikke. Kan du komme? Da vi ankom på arbejde, der er Miami og tolken stiv. Virkelig stiv. Lige så stiv, som det var i går. Og jeg er klar på at skrive arbejde. Og jeg er friske. Ja, jeg bliver næsten ikke sovet. Jo. Nej. Eller vi har sovet, så vi er klar til arbejde. Minigolf. Ja. Det er det, du har så hårdt til mig. Ja, og du med. Nej, ja, det var for tidligere par. Jeg kunne ikke. Skal vi høre skridt? Hvad skal vi? Jamen, det har lidt med minigolf at gøre. Har det? Ja. Men vi skal sælge minigolf. Ja. Og jeg er rigtig god til, jeg har ikke set bil ud. Og hvad man skal knarker og rengøre banen og sådan noget. Og det er ikke særlig hårdt arbejde. Vi skal bare lige gå rundt, og så skal vi lige... Fjerne stenen, og så det der ligesom grus, det skal fejes ned i igen. Jeg tror, at være charmen chef, skal man gøre, hvad chef siger. Fuck, det var lækker banner. Men jeg tænker bare, det kunne det ikke være rigtig godt, hvis vi fik en fadøl til lige prøve dem af? Så vi kan sige til kunderne, det er rigtig godt hul, du har der. Vi har jo en politik her på slottet, der hedder, at man ikke drikker i arbejdstiden. Okay, okay. Hvem har du til at arbejde her så? Vi har jo næger og alt muligt med. Vi drikker altså. Men det gør vi selvfølgelig ikke nu. Jeg er fra Hirses, og der har, jeg har også arbejdet på havnen. Og når man er noget med havnen at gøre, der er vi vant til, der får man altså lige en pils i pauserne. Nu har du afprøvet, den er god at ligge på, men det er sidste gang... Jeg var ikke ned. Nej, det var bare... Så det var ujævnt ud. Den er god. Vi gik bare fjernet nogle småsten, så tænkte jeg, jeg kan da godt lige tage en powernap, men så skulle det ikke være. Det er som pøls. Ja, det er en lort fra nogle af vores vildgæs. Hvorfor er der så en gravsten med det hele? Jamen, der er nok en, der er død lidt. Så gør vi i Danmark, når der er en, der dør, så sætter vi en sten op. Jeg hørte, nu har vi været rundt og sådan noget der. Det var godt. Så skal jeg spørge for Mark, om vi kunne komme ind og få en fadøl. Tolken, han laver ikke andet på arbejdet, snakke om fadøl og fadøl og fadøl. Men jeg sagde til ham, det gør vi ikke her på slottet. Jeg er sikker på, at Tolken han er alkoholiker. Han burde tage hjælp, når han kommer hjem. Nu skal vi lige have styr på, der både billetter og scorekort og de forskellige bolde. Scorekort? Ja, scorekort. Det er ikke til at score damer på. Hun er skarp, hun er skarp. Hun kan godt være. Nu kører det.
Prøv at, hvis vi havde et badehotelanlæg herinde, ikke? Vi ville tjene så mange penge, det var helt værd, men jeg vil stå ud i døren med at lægge for folk igen. Det er fucking simpelt, altså når man render rundt på et slot. Man kan jo ikke rende rundt på et slot, uden at få en pils. Så sætter han ned med en kølle. Ja. For helvede, det er sgu da ikke mærke som en gammel menneskelig sted. Vi er på et slot, vel, for helvede. Ned med en kølle og ingen badehotelanlæg. Du går bare ind. Er det rigtigt? Ja, så jeg kommer hurtigt frem til den konklusion, vi skal have fat i noget pils. Og det prøver vi. Stille roligt, så snakker vi med hende der også. Men vi sørger for, at vi holder vandet lige. Ja. Og hvis jeg kommer under, så men, kun men, plejer for lige at gøre det helt klart. Ja. Nu ved jeg, at I gik over og hentede øl og sådan noget der. Ja. Men der var én basal ting, I glemte. Hvad var det, jeg sagde til jer ude på banen? Ingen øl. Vi har en alkoholpolitik. Ja. Så nu snupper jeg den her med mig. Og så er det det. Så drikker hun selv. Ja, nu nej. Kan jeg ikke tage den? Du ser mig aldrig igen. Jeg synes, chefen er en striks dame, men på en sexet måde. Skal jeg ikke tage den? Nej, jeg tager mig. Det er alt for tungt. Så må du bære mig og ølen ud, men nej. Ej, men tak for det så. Ja, chefen er lidt stram i trækket, men sådan skal det være. Hun er chef for helvede, hun kan ikke rende nu omkring os. Og det er et par vand, I har bestilt. Ja, og vi har bestilt vand. Vi er bare hjemme nu. Okay, jeg snakker lige med Flemming og Marianne om, der er bestilt. Flemming, Flemming. Er der bestilt øl? De skal ikke høre. Chefen er sur over, at mig og Dolken, vi går ind og bestiller fadøl. Det må vi ikke, og vi må ikke drikke på arbejdet. Så længe vi er her, okay, så lover jeg ikke ja, vi går ud. Det er godt. Så der får vi lige en skideball igen. Ses næste gang, Flemming. Skal du ikke have den med nu? Vi smider penge, jeg giver dig rigtig. Jeg kommer hen og lige med to skoer. Vi er hjemme! Hallo! Er du nøgen? Vil I ikke se noget? Nej, jeg er nøgen! Jamen, jeg lægger det her i karpadet, og pludselig bliver døren åbnet, og ind kommer alle fire gutter. Hvordan har benene det? Hvad? Er det bedre? Det var lidt mystisk at lægge der helt nøgen, og der så står fire hanhunde. Jeg er så fisdrenge lige nu. Hvem er det? Det er helt vanvittigt. Jeg kan bare mærke mine nosser, de er bare totalt pumpet op. Jeg kan eksplodere ud over det hele. Bare gør det. Prøv, jeg har nok siddet her til hele Svendborg. Prøv, jeg har engang været sammen med en thailandsk pige. Er det godt? Ja. Jeg prøver, at hendes brystvorter, fuck, de var bare lange. Seriøst, den ene brystvort, eller begge to, det var seriøst på størrelse med en cocktailpølse. Nej. Virkelig lange brystvorter, så var det bare helt brune. Var det hårde? Ja. Jeg lider lidt her. Skal vi ikke snakke om det her? Jeg sidder her for at stive pik og alt muligt pis, mand. Jeg lukker øjnene nu, så drømmer jeg ved at få fisse. Nå, Tessa. Hvad skal vi på i aften? Malle skal den ikke på. Ja. Okay, den spiller eddermame med den der. Jamen, det, Martin, det er fordi, jeg har så meget lort her i. Prøv at se. Kittykatten, den kan ikke dække min... Det ligner baby. Prøv at se. Det, ja, det er sjovt nok. Det er ikke lige den, jeg lægger mærke til. Hvad laver du bag i mig? Du vælger ikke, jeg har den, hva'? Du får ikke lov? Du får ikke lov? Nej, jeg bliver tissemandsgeniert, det ved du. Jeg bliver rigtig tissemandsgeniert, når drengene de snakker om deres store, fede pikke. Nej, nej! Nej. Og slasker dem rundt. Jeg er så fascineret af dem, at jeg kan ikke lade være med at kigge. Men når jeg kigger, så bliver jeg simpelthen så tissemandsgeneret, at jeg ikke ved, hvor jeg skal gøre mig selv. Jo, blandt de var helt sikkert prøve at tage munden. Mærkelig sådan fascination og sådan en, nej, nej, nej. Kan du ikke lide ham, eller hvad? Jeg kom i magt, du får. Og pak den væk nu. Pak den væk, nej. Jeg vil ikke se på den. Den er i bukserne, og der skal den blive. Altså, vi skal se, hvor langt jeg har. Nej, kom. Nej, kom. Blondie, kom nu. Kom nu. Og det mener vi.
Vi hiver Blondie med ind i boldrummet, bare vi skulle, jamen, bare for vi skal have et eller andet derinde. Kom nu her. Men det er bare for vi skal se hvor lang afstand vi har fra hinanden. Nej. Du skal bare være en dog i stedet. Ja, dog i. Og vi rører os ikke med dig. Og roligt, vi går rører os med dig. Hvor langt har vi så? Jeg skal så bare lige lægge i doggy style, og så er dolken bag ved mig, og knaldballen han er her. Ej, det bliver fucking god. Ej! Nej, undskyld, det er undskyld. Hvor høj er du? Det er undskyld, jeg løber. 1,68. Vi skal have en over 1,60. Ingen dværge i aften. 100. Ingen dværge, 1,68. Er det det? Det er højt igen. Jamen, det skal ikke være noget hemmelighed. Jeg har aldrig været i Paris, så det er tættest, jeg kommer på Eiffeltårnet. Det er, hvis jeg selv kan lave det. Så det er derfor, jeg er oppe og kører Eiffeltårnet. Nej! Ej, Bonnie, du ved, hold op, vi elsker dig, du ved det. Jeg ved det. Lige og vinder, vi men I skal bare finde en, der er så en år over 61. Ja, tak for, vi laver bare sjov. Du ved, vi laver bare. Jeg ved, det er sjovt. Ja. Jeg blev ikke vild i trusen. Kom så, Rudolf, giv ham, Rudolf. Mig og Dolph, vi begynder at kæmpe det der rådyr, der er dårdyr, eller fuck, hvad de hedder. Det var faktisk klomt, der. Ja, og... Vi skal selvfølgelig have en lille tur, altså vi skal stadigvæk være i træning, jo. Ej. Prøv at chefen, hun går amok. Nej. Hvis man ikke kan få nogle piger, så må man bare tage en jord. Længere er den ikke. Ej, jeg har rent til nakken. Vi er lidt... Jeg bløder. Jeg mener, hun er. Prøv, jeg rydder ikke op i morgen. Der er grænser. Og så skal vi bare ned og have klamydia nu. Ja. Men svømmebord, de skal ikke bare smøres ind i kærlighed, de skal blæres ind i kærlighed. Altså, det skal være så fugtigt, så man skulle tro, der er en, der lagt og skulle det. Altså, det bliver vanvittigt, det her. Hvad skal vi have, Drik? Jeg møder det her pigebarn i baren, og Sabine, hun er en af de lokale piger. Sabine, hun har en vanvittig god røv. Det vil jeg godt give hende, at Sabine har en syg røv. Jeg kunne 100% godt knalde Sabine. Ingen tvivl om det, og det skulle helst være bagfra, hvor hun sidder redder med den der bit røv der, så det kunne være lækkert. Jeg er lidelig menneske, så... Skal der mig? Martin, hvis der er, du skal pisse, ikke? Hun er så klar, hun er så lidelig, at det drypper ud af hende, mand. Er det sådan, hun taler om dig? Ej, nu giver du mig dårlig. Det var lige præcis det her, jeg ville undgå. Ej, jeg håber, du kommer hjem til morgen. Du er vild med dolken. Jeg synes da, han er så. Han er mega sød. Vil du godt høre noget? Han har Danmarks største pik. Jeg er fucking ligeglad med, om han så havde en lille pik. Han Dolken. Er fucking dejlig. Dolken, han har stor pik. Så du skal bare give en gas. Eller prøv at du har bare sko på bryster. Det kan jeg se herfra. Er det sindssygt? Nej. Så kan vi også på. Er det ægte? Ja. Må gerne lige mærke, om det er ægte? Nej. Hvor er ikke det? Ej, nu må du ikke. Er det ægte? Ja. Tryk på. Er det? Det er sindssygt, det der. Det er også lige meget. En analyse og piges bryster, de er jo kæmpestore, altså det er helt vanvittigt. Det er en bryst, der er større end mit hoved. Altså jeg skulle sabbe nok lige tage en dukker dernede, så lige... Men vil I med spa i aften? Ja. Der er spa-fest. Så jeg er ved at eksplodere nu. Nu er der ingen standup. Nu får han bare hele armen. Jeg er fucking ligeglad nu. Nu skal jeg have noget fisse. Godt så! Hvad var det først? Nu tager mig lidt, vi tager de to damer. Vi kommer til her. Enig mig. Også? Din gæst, ja. Kalfen og dig bliver som altid godt lederlige, så vi finder de her pigebørn, vi skal rykke med hjem i hulen. Så må vi se, om vi kan hukke noget kærlighed i dem. Vi slår om det. Hvad skal vi slå om? Hvor... Hvad er det, vi skal slå om, Martin? Hvor kan vi være, Sæt? Hvad gør vi? Så vi skal bare hjem. Vi går bare hjem til mig, og så putter vi bare sammen. Vi skal i spag. Mig og dig. Os alle fire. Okay. Jamen, jeg er da ret sikker på, de pigebørn i gerne vil have noget kærlighed, men jeg er så fuld, så jeg fatter ingen skid, altså. Nej, Martin! Det er så kikse. Hvordan åbner man det her? Ahmed, kom nu her. Er du okay, Ahmed? Hjælp dig. Fint, så gør det. Er du dårlig? Er det det? Nej, ja. Så lad være, skat. Hvis du ikke er dårlig, så lad være. Det kan godt være, at vi skal skrue lidt ned for alkoholen.
Ej, men hey, prøv at høre. Hey. Hey. Hold nu kæft med det. Nu glemmer jeg bare de piger der. Stop med det der. Har du fået mund til mund af en eller anden bøsse, jeg er ligeglad. Tag dig sammen. Det er totalt lortetaktik, og så drikker jeg så stiv, altså, men får ikke en skid ud af det. Hvor står du der og brækker dig? Knaldbærne og Dolken, de havde taget nogle damer med hjem. Og så kommer vi andre hjem, så står han bare ude på toilettet og ryster. Malin, der er frisk vand her, og det er iskoldt. Han har også tabt sig jo, så det er måske sådan lidt højden. Men du ikke mest bag? Jeg kan ikke svømme bag. Hold nu kæft med, at du ikke kan svømme. Jamen, jeg skal nok redde dig, hvis det er, du drukner. Hvad gør vi nu, så? Jeg vil gerne i spag. Vil du ikke med? Jo, vi gør det. Skal vi gøre det? Ja, gør det. Svøm. Nej, du skal også med. Ej. Jo. Okay. Jo, okay. Så skal vi svømme, så tager vi ned. Okay. Hvad så? Hvad laver du med? Man burde lære det efter en masse sæsoner nu, når vi har lavet Kongerne. Altså, hvis man tager i byen og drikker sig helt ned, så er der altså ikke noget fisse i farvandet. Han kan ikke svømme, så han vil ikke med i spag. Han lyver så meget. Altså, jeg kunne ikke få fisse, hvis jeg bare drukker mindre. Men det er så typisk mig.